Hej og velkommen til Nonbo Photography. Jeg hedder Brian Nonbo, og jeg er ejer og fotograf her i virksomheden. Jeg går nok mest under betegnelsen kommerciel og erhvervsfotograf. Jeg tilbyder fotografiske løsninger til både store og små virksomheder. Det kan være alt lige fra erhvervsportrætter, rapportagebilleder, produktbilleder, til magasincovers og stemningsbilleder til en eventuel årsrapport. Jeg tilbyder også video. Det gør, at jeg kan levere en mere samlet pakke til nyopstartede virksomheder eller til allerede etablerede virksomheder, som ønsker nyt markedsføringsmateriale. Tag et kig rundt på min hjemmeside og kontakt mig endelig, så tager vi en snak om lige præcis jeres projekt.